Jo. Ja, han er jo en god rap med den frisyre. Er det rigtigt? Ryk dit hoved. Han er nice. Altså, Lukas, du giver egentlig jo en dårlig start på dagen. Det er fint nok. Hvorfor jeg kommer til at slå op på mit sko, mand? Det er også vores opvaskebørste. Det er Jamen, det er en film. Nej, men du skal tage et billede af det der. Men det er en film. Det er fordi, vi er lige blege som ansigter til morgenfester. Prøv at Det er det Amager, mand. Amager, mand. Nej, det er mere. Du skal, kinderne skal længere op. Okay, kom med de sur så. Ja. Se! Kom så. Nu så siger vi Red. Being the fucking owner. Jeg er for syg til det freestyle shit. Har altid min hånd, hvor jeg har min pik. Og jeg kan gå amok og skrive fucking tekster. Og jeg spiller med Emil, giver ham flade for sådan nogle sekser.